Som I jo nok kan se, så er vi jo altså ikke blevet skandinavisk mestre i betonvælg på den lade side. Men for at komme lidt mere under huden på, hvad det er, der gør Unicorn så speciel, så synes jeg, at vi skal gå ud og interviewe nogle af de rigtige medarbejdere ude i det virkelige liv. Og jeg tror faktisk, at René Vognkær, han lige er kommet ind, så tror lige at se, om jeg vil prøve, om jeg kan få en kommentar fra ham. René? Goddag. René Vognkær? Ja, René Vognkær, ja. Ja. Kommer I fra Sporløs? Nej. Hvad laver I? Vi laver sådan en lille reportage om Unicorn, og jeg tænkte, om du havde lyst til at give en lille kommentar med på vejen om, hvad det er, der gør dig så god som chauffør, en chauffør, som du er. Hvad? Ja, du er meget vældig blandt kunderne, har jeg hørt. Ja. Og, ja, ja. Så vil jeg høre, om du vidste, hvad det var, der gjorde dig så god, som du er. Jamen, det er mange ting, der gør jeg, hvorfor jeg er god til det. For det første, så jeg sørger altid for, at min kanon, den er ren og pæn. Ikke ja, om? Ja. Der må ikke se gamle skidt på kanonen. Det må der ikke. Nej. Jeg plejer altid, når jeg har sprøjtet, så plejer jeg lige at skrave kransen. Så er jeg helt klar igen. Ikke også? Så jeg leverer til tiden. Jeg leverer altid til tiden. Jeg er hurtig og effektiv. Jeg beholder træskoen på, når jeg er i gang. Selvfølgelig, når jeg er færdig og træt, så slapper jeg ind i kabinen uden træsko. Sådan det. Og, ja. Og jamen, så for det fjerde, så... så jeg har en stor tank jo. Jeg er veludrustet. Du er veludrustet, ja. Skal du se slangen? Det kan kunderne ellers godt lide. De kan godt lide at se slangen. De elsker det. Jeg kan godt lide at se udtrykket i kundernes øjne, når jeg kommer ud og går med helt spændt tank, og så ellers bare tømmer mig. Og så se, hvordan det hele glider og fedter rundt, når jeg sprøjter. Det kan de godt lide. Ja, sprøjter. Jeg tror, at... Men du er også træt efter sådan en dag. Du er fuldstændig træt. Skal du bare sove, når du kommer hjem. Så du kan være frisk til næste dag, når du igen har kørt med fyldt tank, ikke, og skal ud og tømme dig. Ja. Skal du med om, at se slangen? Ved du hvad, René? Jeg tror ikke rigtigt, vi har ikke tid til at se din slange lige nu. I er velkommen til at komme om og se slangen. I kan også prøve at skrave. Vil du skrave kransen? Kom med om og prøve at skrave kransen. Tak for... Kan I lige tømme den om, så kan du få lov at skrave den. Jeg tror, vi siger tak for den her gang til René. Det er jo en ske. Så tror jeg, at vi prøver at finde en blandemester.